velkommen til Simple One. Jeg har her fat i et 18-tommer Ultimate Crash fra Anatolian. Et håndhamret brilliant bacon, som jeg vil sige er et afsindigt godt bud på et allround main crash bacon. Det har en meget varm og lækker crash-lyd, er let at få i gang, har stadigvæk masser af substans i lyden, har du brug for at spille kraftigt, er der masser af volumen hen i det, det kan rides på, man kan crash det op med fingrene, det er spot on, vil jeg sige. Det her bacon, det vejer 1516 gram og har serienummer A20 793, præcis det her crash kan du købe på Simple One.